Afdeling 28, Ringparken, beliggende i Sæby, 22 rækkehus, placeret midt i byen, nær ved havnen. En meget populær afdeling, ikke en stor venteliste, men her for en 5-6 år siden fik vi store udfordringer med skimmel i boligerne. Afdelingen blev hurtigt økonomisk trængt, fordi skimmelen skulle udbedres. Mange var genhuset, og situationen blev uholdbar. Vi ansøgte Landsbyggefonden om en hurtig besigtigelse og råd og vejledning for den videre behandling af problemerne. Da Landsbyggefonden var på besøg, havde vi en gennemgang af afdelingen, og vi fandt yderligere problemstillinger i afdelingen, såsom ikke gennemlyste boliger, mørke forbindelsesgange uden mulighed for opvarmning eller udluftning. Vi havde en del problemer med tagkonstruktionen, som ikke var ordentligt fastgjort, og flere ting. Landsbyggefonden anbefalede os at lave en fuld helhedsplan for afdelingen, hvor vi har beboerinddragelse, hvor beboerne også kommer med de ønsker, de har for afdelingen. Og vi fik en helhedsplan sendt frem til Landsbyggefonden i november måned 2013. I forbindelse med renoveringen og min post i byggeudvalget, der føler jeg, at vi er blevet hørt. Vi var med i forløbet med at tegne nye lejligheder, og med at vi har haft indflydelse på, hvordan lejlighederne de er indrettet. Også der er flyttet tilbage, har selv lavet ruminddeling, hvordan vi har ønsket det, og vi har haft indflydelse på vores køkken og vores bad, både med hensyn til bordplader og skabslåger og fliser. Så renoveringen har jo betydet, at vi har fået en lejlighed, som har blevet indrettet, så den passer til mig og mine 2 børn. Med bedre værelser og skønnere badeværelser, der er blevet større. Køkken og stue er blevet, som jeg gerne vil have det, eller som vi gerne vil have det. Så i det daglige betyder det jo meget, at vi har noget, vi er glade og tilfreds for med, og et godt indeklima og en dejlig lyst og skønt. Landsbyggefonden vender tilbage i december 2013 om tilsagn til renovering af Ringparken. Vi opstarter projekteringsfasen og har en byggestart i april 2014. Med tilkendegivelsen fra Landsbyggefonden skulle vi have godkendt af kommunen, og den fik vi hurtigt, fordi kommunen har været inddraget i sagen hele vejen igennem og kendte til udfordringerne i afdelingen. For at løse skimmelproblematikken viste det sig, at den ombygning, der skulle til for at løse det, var så omfangsrigt, så vi renoverede boligerne totalt, og det med et energimæssigt øje. Vi har fået nye tagkonstruktioner med meget isolering i. Vi har fået nye gulvkonstruktioner med isolering. Vi har udført gulvvarme, og vi har som opvarmning varmepumper, luft til vand. Vi har solceller på taget, der forsyner boligerne med strøm. Og boligerne er i det hele taget blevet energirenoveret og tætte. I boligerne har vi installeret et smiley-panel, der indikerer forbruget af el, vand og varme, samt fugtigheden i lejligheden. Altså alle i Sæby har jo bemærket, at Ringparken er renoveret, og jeg har kun hørt positivt. Altså ingen negative bemærkninger. Førhen, for mange år tilbage, der var Ringparken et socialt belastet sted. Det er det bestemt ikke længere. Vi er helt super moderne og med. Så kun positivt for boligforeningen har jeg hørt. Altså kun positiv omtale.